Ja, hej med jer derude. Velkommen endnu en gang til Ølandet. Danmark skulle meget gerne være et dejligt land. Sådan vil vi gerne have, at det forbliver et dejligt land. Derfor så husk, Ølandet er et parti, et drømmeparti, som kunne blive realiseret muligvis en dag. Selvom at jeg har nogle kræfter derude, som ønsker at tage min skarphed fra mig. Men vi kæmper. Vi kæmper for jer derude. For vi har nogle mennesker, vi godt vil nå. Og vi har været inde på det før. Men nu er Ølandet også inde på det. Og vi vil gerne have de her sikkerhedsbokse, som kan blive installeret i folks hjem, og ikke mindst på de her nye bosteder, som bliver skabt til fremtidens bosteder. Ikke som det er i dag. For vi gerne efterleve nogle af de her menneskers krav. Og vi ved jo, at på mange bosteder, at folk ryger. De ryger has. Og lige meget hvad vi gør, så vil de blive ved med at ryge det. Det kan godt være, at vi ikke kan spejle os i dem. Men hvem kan vi egentlig det med, medmindre vi har en tvilling? Så vi vil gerne nå de her individer. Og det kan vi gøre ved at installere de her sikkerhedsbokse på bostederne hos folk. En hel fløj på bagsiden, der kan blive knyttet op. Så vagtmanden kan sikkert uden problemer gå ind og installere, hvad der skal installeres i de her sikkerhedsbokse til folks behov. Når de trykker på knappen, så kan de vedhæfte sig en måned, eller hvad de nu engang har råd til, eller bare per gang. Og så bliver der åbnet op for en skærm, hvor de bliver introduceret for noget info. Og et kamera bliver tændt på play. Og det sker for at vi sikrer os, at der ikke er yngre generationer, som får det i hænderne, så vi ender op med muligvis yderligere problemer senere hen. Men dem, som nu har taget det valg og er myndige og er voksne, skal vi selvfølgelig efterleve deres krav. Vi skal ikke kriminalisere nogen syge mennesker, fordi de har et behov. På den måde så kan de også løbende søge hjælp, hvis det er, at de får for meget, eller på anden måde tager skade af det valg, som de nu engang har taget. Det er deres valg, det er deres liv. De er myndige mennesker, de er voksne. Vi skal ikke kriminalisere de her individer, men vi skal efterleve deres krav. For de køber lige meget hvad. Og hvorfor ikke række hånden ud til dem, i stedet for at give dem håndjern i stedet, når de gør det. For det er jo det, vi gør i dag. Så Ølandet, tager højde for dig. Og vi vil gerne hjælpe, hvor vi kan hjælpe, fordi vi tror på mennesker. Vi tror på, at det er en god investering at investere i dig. Og det er så et andet indslag, vi kan komme ind på med, hvordan vi har tænkt os at investere i de svage sjæle, som samfundet desværre nok ikke tror på længere. Men den her sikkerhedsboks er roden til alt godt inde på det område. Dem, som vil have deres stof, de får deres stof. Nu snakker vi først og fremmest lige om hash. Jeg ved ikke, hvor, hvis det bliver en god succes, så ved jeg ikke, om man kan
gabe over mere, men man kan jo prøve. Den her sikkerhedsboks forhindrer jo, at de unge får det i hænderne. Dem, som er endt op med de her laster, vil have muligheden for at få det. De støtter ikke op om et kriminelt marked. Politiet får mindre arbejde, det kan vi godt lide. Vi kan omfordele kagen lidt til de svage, frem for at politiet skal gabe over mere. Lige problemer med teknikken. Og det vi godt lide at hjælpe, i stedet for at skære folk over i en kamp, som samfundet gør i dag. Så vi skal have den her sikkerhedsboks med kamera i, så vi kan sikre os, at der ikke er yngre, der ryger det lovlige stof, som vi tilbyder de svage sjæle. Plus, vi støtter ikke op om det kriminelle marked, så de her penge kan bruges inden for det her område, da de her individer selv støtter op omkring det område. Så de penge skal jo selvfølgelig kun gå til den del af samfundet. Ja, I kan jo selv regne på det derude, hvad det her betyder. Og herre og fru Danmark derude jo, som måske godt kan lide en lille en om fredagen, og heller ikke mere end det. Det gør det muligvis også for dem at få installeret en sikkerhedsboks, hvis det er det, de gerne vil, og det er sådan, de godt vil have deres liv. Det her, det er roden til alt, og derfor så skal vi have iværksat det. Jeg har også været inde på de her steder, man måske kunne få et klubkort til, eller jeg ved ikke, hvordan man gør det, men hvor at man kommer ind i sådan en rygeklub, eller rygested, eller hvor der også er knyttet læge til, eller noget andet. Så står der en kvinde eller en mand inde bag i ruden, som fyrer op for de her de her mundstykker, som kun kan bruges én gang. Og når det er brugt, så kan de smide det ud bagefter. På den måde så sikrer vi også, at de her individer, som køber det, kan få deres stof, og på en eller anden måde er meldt ind i det her, så de stadig kan søge hjælp. Og det kan være, at man skal sidde og se en introfilm, inden man kan komme ind i selve klubben, muligvis. Bare for, ligesom på smøgpakkerne, at der er advarsler. Så det tillader vi. Vi tillader, at folk kan ryge almindelig smøg, og så må vi også tillade det andet på under ordnet forhold. På den måde så sikrer vi også yderligere endnu en gang, at de yngre ikke får det i hænderne, men dem, som er myndige, får det i hænderne og kan gå ind lovligt og ryge, og uden at de skal blive kriminaliseret. Selvom at det er herre og fru Danmark, jeg har også hørt, at helt normale borgere faktisk også tyr til det her. Helt normale, som har et arbejde og passer tingene og sådan noget. Alting kan jo gå og blive for meget jo, og en last, når vi indtager det for meget jo. Men det her, det skal altså iværksættes. Hør I, vi skal ikke have den her fordeling længere, at politiet gaber over mere end nødvendigt. Vi skal have aflastet politiet på nogle af de områder her. Og det her, det mener jeg er en af måderne, vi kan gøre det på. Plus, at nogle af de her penge går til dem, som er syge og svage,
men også yderligere en luksus for herre og fru Danmark, hvis de ønsker at, hvad skal man sige, hænge sig selv ud ved at være abonnere på en sikkerhedsboks. Men det skal være muligt. Det skal være muligt. Det her gør jo altså, at der ikke kommer nye skud derude jo. Altså at de unge, vi får ligesom skabt en lille mur mellem de unge og de voksne, som er i forbindelse med det her. Det vil vi gerne have. Jeg vil gerne sige tak. Og jeg håber, I nyder at høre Ølandet. Det behøver ikke kun at være en drøm. Det kan blive muligt. Tak skal I have derude.